Og sådan kunne du egentlig blive ved. Vi smagte Torin Hall Mølgaard. Sikkerhed, goddag, har spillet, har klart været holdets bedste mand, men også med mange. Lad os se, om han også har det i dag. Store scene her i 3 minutter og 34 sekunder. Nu går der sikkert til bolden for René Rasmussen en gang til. Nej, nu stopper det. Og der kom han i god fart. Så lykkedes det. Jack Torin. Martins. Oj! Med mål. Arnoldsen. Simon Hall slider sig til det. Jeg må godt tale om at tabe risiko. Og så er det, hvis gerne skal med her, så er det nu, det skal lykkes med den risiko. Problemet er selvfølgelig, at de har været jo bagud med 4 og efter 10 minutter. Fordi de ikke kan score mål. Det er jo fedt, der prøver ikke. Jeg ligger dernede. Jeg ved ikke, om han slår. Du får en. Du laver en parade. Det er håndboldkamp. Det er bedre med ind i den. Plads til Nazareth og 5-3. Altså, tak for den. Jeg vil bare gerne lige have billedet af, at han ikke var i feltet, inden jeg kaldte kunst. Og den bliver sat ind. Meget, meget sikkert. Goddag. Nazareth. Masser af fart. Ej. Hvad siger du til den, Ben? Lasse Mikkelsen. Det gør jo, at kampen tår et andet udtryk. Nu er det mest, der går ud over Aalborg i øjeblikket. Marino Smunk, det er altså meget godt kreeret. Simon Hall, der eksekverer. Har godt udført. Goddang, der får fat i den der. Bjarke Christensen kan lige nå den der. Og så er der scoring. Og de er kommet med. Selvfølgelig hjulpet af en hel del udvisninger til Aalborg. Ja, men i de første 17 minutter.
i dag. Hvis van Dijn. Ej, det er det største, de har problemer i. Anton Helberg. Lasse Mikkelsen er fuldstændig ligeglad. Snider den stille. Og Bunde. Ja. Højner sit niveau. På 25 år her på Godang. 23, Nazaré. Og han. Jeg er ikke færdig med Jakob Rasmussen, men han er 21. Holdt. Jeg tror, at Nazaré, han skal have lov til at se det retur. 23 minutter her. Ja, altså, jeg synes, han har den kvalitet. Og der var en opsamling mere. Det er ved. Marinus. Der. Han har marginalerne med sig, Marinus Munk. Men det er Aalborg spil skriger efter 7-6. De skaber ikke så meget i øjeblikket. Det er nu. På fire forsøg. Og nu er det fem. Og det lykkes jo skærende gør. Arbejder sig stille og roligt. Han har fundet god højde forsvarsmæssigt. Ismark. Kan han også gøre det for 6. gang? Lasse Mikkelsen. Kan han godt. Oj, der er ikke lang tid. De når det ikke. Nej. Og Mike Bakula. Ja, han går utilfreds ud, men det er nu mere rettet mod dommerne. Der er han heller ikke for lidt ud af. Og men også har brugt rigtig mange billetter. Har brugt rigtig mange skud på at lave hjemmekampen mod TTH, hvor han laver 11 mål, og det ser jo flot ud. Men han havde 20 skud. Ja, så er det sådan lidt mindre flot. Er noget ved målrekordholder Buster Juul. Går han ikke i denne her omgang. Han har været imponerende sikker. Og der kom farten igen fra Godang. Og igen kontraspil, der gør det for Skjern håndbold. Ja, vi har altså ikke været i tvivl, hvis jeg var Mike McCullough. Og så kan man altså også se Holger Rune på TV2 Sport X. Men som vi plejer at sige, det er nemmere bare at play, så kan du se det hele. Ja. Skjern, 36 minutter. Den sad lige i handsken på Emil Bergholt. Hammerende angreb fra Jakob Rasmussen. Nej, det kan jeg godt forstå, fordi Thomas Arnoldsen her, han bliver stoppet og stoppet og stoppet.
Og så tænker du, hvad, hvorfor fortæller han engelsk? Dreng, han vidste helt nøjagtigt, hvad og Nazaré, at han fucking ville have, at de skulle slippe den bold. Ja, og det ville da være Avery, og så et grimt ord. Ja. Mike McCullough, 7-6. Straffekast. Det er sådan en straffekast ind her, så har vi den situation. Det kan han sagtens, og det ser næsten ikke engang ud, som om han gør sig umage. Nej. Aalborg, for det er ikke første gang i sæsonen, at vi ser det her. Svlar begynder at gøre sig klar. Var ikke med for en uge siden i Holstebro. Men det er ikke nogen god løsning, jeg kunne danke. Men det er ikke engang en god redning af Bunde. Åh, det er godt. Ja, det er det. Og det er kom ind. 60. Ja. Landin ude på bænken. Meget godt tilfreds med den. Øj. Redning igen af Bunde. Og ja, der er et kvarter tilbage. Det er rigtig lang tid i en håndboldkamp, men det vil også være helt naturligt for Aalborg Håndbold. Marie Svog. Han læser det godt. En del af løsningen. Marinus Munk skal være en del af løsningen. Det er så. Wow. Det er egentlig meget godt. Går ind, og så har vi en tommelsføring til Aalborg. Ja, det er glimrende. Tilbage øverst på taget. Det er sådan. Marinus Munk er i gang med at spille en ny god håndboldkamp. Stik med i den her situation. Helberg. Her der kampen skal afgøres. Altså, hvor det ikke lykkes for Thomas Arnoldsen. Og svaret kommer hurtigt. Og det er den lidt. Og TMS, som vi jo talte meget om i sidste sæson. Altså, inde i det fine klubselskab. Ja. Så tager også på de kanter der. Ja, nu laver de målskærn, men det kniber med at forhindre Aalborg i det. Men måske kan de også udnytte. 4 minutter tilbage. Noah Godang. Så er det minus 1. Har afgjort bolden meget, meget hurtigt, og det giver dem altså stadigvæk muligheden. Alligevel ikke langt fra. Åh, hvor er det godt spillet. Det er godt sat ind, og så lever den endnu, denne her kamp.
et fremragende indspil, og det er skabt af fart. Der sidder... Ja. Abel Molborgs kern. Den der bliver smidt væk. Noah Godang udligner. Det bliver til et point til Skjern, og et point til... Det var helt begribeligt, at de ikke gik over at spille 7-6. Og det er præcis direkte...